Jeg er nu næsten nødt til at skulle sætte ærmemaskerne til hvile, så her er min omgangsstart, og jeg har næsten strikket alle maskerne på forstykket. Og jeg holder stadig mit garn sådan her, så er det lidt nemmere for mig at strikke med 2 farver, i og med at de 2 tråde bliver adskilt en lille smule. Nu skal jeg fjerne den her maskemarkør, og så skal raglanmasken her indgå i maskerne til kroppen. Så fjerner jeg den her maskemarkør også. Og nu skal jeg sætte ærmemaskerne til hvile, så det er, vil sige, helt her indtil den næste maskemarkør her, der skal jeg sætte masker til hvile. Så jeg har taget en tråd garn igennem sådan en uldnål her. Og så går jeg ind i alle maskerne på ærmet her med uldnålen og fører på den måde maskerne over på garnet. Jeg gør nogle gange det lidt hurtigt sådan her ved at presse alle maskerne sammen og føre den over på uldnålen på den her måde, men hvis du ikke er så tryg med det, så synes jeg ikke du skal gøre det, for man kan godt komme til at tape en maske sådan her. Nu gør jeg det bare lige for, at det kan gå lidt hurtigt. Godt. Nu er jeg nået til de sidste par masker, der skal sættes til hvile her. Sådan der. Så fjerner jeg maskemarkøren her. Og jeg trækker lige tråden her. Fjerner uldnålen. Og binder en knude på hver ende af garnet her, som skal holde på mine masker til ærmet, som jeg skal strikke senere. Nu skal jeg hen til de her 2 tråde igen og slå masker op til ærmegab, og maskerne til ærmegabet skal skiftevis slås op i en gul farve og en hvid farve. Og jeg har jo en hvid farve her, så nu skal jeg slå en maske op med lykkeopslag sådan her, så jeg laver bare en lykke med garnet ved at lave sådan et hul her, som jeg sætter pinden ind i. Nu har jeg slået en maske op, så skal jeg slå en maske mere op, og det skal være med det hvide garn, så jeg holder mønstret. Så laver jeg en lykke med det hvide garn, sætter garnet over på pinden. Så tager jeg igen for det gule garn. Slår en maske mere op med lykkeopslag. En maske med det hvide, og sådan fortsætter jeg indtil jeg har slået alle de masker op, som jeg skal i min størrelse. Nu har jeg slået de masker op, som jeg skal i min størrelse, og nu skal jeg strikke videre på maskerne på kroppen, så jeg sørger lige for at tage det rigtige greb igen, for nu skal jeg til at strikke med 2 farver igen. Så jeg tager en finger ind under det hvide garn og 2 fingre ind under det gule garn. Og så begynder jeg ellers bare at strikke, og jeg fjerner maskemarkøren der. Og så strikker jeg videre på kroppen. Og jeg strikker bare rundt og rundt. Men lige om lidt når jeg selvfølgelig til det andet ærme, hvor jeg skal gentage det, jeg lige har gjort her. Når jeg så kommer til de masker, jeg har slået op til ærmegabet, så strikker jeg henover den, så strikker jeg ind i den gule og tager fat i det gule garn. Og når jeg når til en hvid opslået maske, så trækker jeg det hvide garn med igennem. På den måde så fortsætter jeg mønstret på min sweater. Når jeg skifter farve på kroppen, så gør jeg det på samme måde, som jeg gjorde heroppe ved halsen. Så når jeg har strikket, når jeg er nået til min omgangsstart, og jeg har strikket den sidste farve med kontrastfarven, så klipper jeg tråden og finder den nye farve, jeg skal bruge.
og begynder at strikke med den. Og stadig den hvide farve. Så begynder jeg simpelthen bare at tage den nye farve i brug. Når jeg har strikket en omgang eller to, så binder jeg de her to farver sammen hernede. Simpelthen bare med en knude. Og så hæfter jeg enderne, når jeg har strikket trøjen.